Hej YouTube. Jeg vil vise jer, hvordan man installerer Skype. Så skal vi åbne internet, så vi kan ikke snakke så meget i den her. Men ellers lukker man internet. Nå. Jeg skal lige over og lave noget. Så ja. Hej YouTube, jeg er tilbage igen. Der var lige nogle tekniske fejl med internettet. Jeg er syg. Det kan godt være, at det lyder lidt som om jeg tænker min næse. Eller jeg har ikke været for at gøre det. Men jeg prøver at lade være så godt, du kan. Kom. Den adresse havde jeg selvfølgelig inden. Så hvis man er ny, skal man tilmelde sig Skype på hernede, skrive alle sine ting og forbrugernes ting og alt muligt, men nu skal jeg jo bare logge på. Jeg hedder Sille Kat 1 i Skype. Der er et eller andet galt. Jeg kunne ikke hedde mit rigtige navn. Der skulle lige være et tal med eller noget i den stil. Adgangskoden får I selvfølgelig ikke at vide. Men i Minecraft hedder jeg Silicat 1. Jeg spiller ikke andre spil, og alt den larm, man kan høre i baggrunden, det er både min far, der snorker, og TV'et. Så YouTube, jeg prøver lige at stoppe videoen, og kommer tilbage om lidt. Hej, for tredje gang YouTube. Men jeg måtte ikke slukke. Så trykker man Skype til Skype. Trykker hen Skype. Så kommer man ned. Hen Skype til Windows. Trykker hen Skype. Og så skal du ikke lave andet end der trykke kør. Trykker du ja. Trykker du ja, accepterer, næste. Så får du en Skype-oplevelse. Jeg pauser den lige indtil den er færdig. Hej igen YouTube, jeg vil bare lige sige, at så skal man vente på det der, og sådan noget. Jeg pauser lige igen, det var ikke noget. Hej YouTube, så er vi tilbage. Og herinde kan du også oprette en konto. Nu går jeg lige ind på min. Så skriver jeg min adgangskode. Log mig på. Og så har du ellers stået Skype installeret og med alle tingene. Så ja, jeg sætter den lige til fuld skærm, så I kan se alt hvad der foregår på hele min computer. Så er en af mine venner lige på Skype. Trykker man D'er, trykker man D'er, så kan man se, kan ikke snakke, har han så skrevet. Og du går ind og finder dine kontaktpersoner ved kontaktpersoner. Så tilføj en kontaktperson, og så skriver du ellers. Så kan du bare skrive navn eller Skype. Skype-navn. Så det er ikke så forfærdeligt svært.
Ja, det vil jeg ikke. Så trykker jeg kryds der, fordi jeg skal ikke gøre det der. Ja, Så er det tredje tommer, så skal jeg OK. Ups, jeg glemte noget. Det er fint. Og så har du ellers fået installeret Skype på computeren. Jeg vender tilbage med næste afsnit, hvor jeg laver en let play med Minecraft. Der er lidt lag på denne her computer, men det fungerer okay. Så hej YouTube, vi ses en anden gang. Jeg håber, I kunne lide videoen, og husk at subscribe, hvis I kan lide det, og sådan noget. Til det sidste kan man også lige se, så er der smileys, så kan du kigge på dem. Det er sådan, du laver den. Og den der. Hej YouTube. Det er blevet meget fint.